Hvor meget selvtillid har du? Har du lært, at jo mere selvtillid du har, jo bedre kan du klare det her i livet? I Bibelen så er det totalt modsat. Prøv at lytte, hvad verdens klogeste mand, Salomon, han siger i Ordsprogene 3. kapitel og vers 5 og 6. Stol på Herren af hele dit hjerte, og støt dig ikke til din egen indsigt. Her med tankerne på alle dine veje, så vil han jævne dine stier. Stol på Herren af hele dit hjerte. Hvad vil det sige, af hele dit hjerte? Det er jo hele hjertet. Det er noget, man gør, fordi man virkelig vil det. Støt dig ikke til din egen indsigt. Det vil sige, du skal ikke stole på dine egne tanker. Du skal ikke stole på, hvad det du har lært. Her har mit tankerne på alle dine veje. Hvis det er på alle dine veje, så det er det faktisk altid. Hele dagen. Kan det lade sig gøre? Hvordan kan du have med tankerne hele dagen? Og hvis du gør det, så vil han jævne dine stier. Og jævne dine stier betyder at rette dem ud. At jævne dine stier betyder også, at stierne bliver lige. Altså det bliver de korrekte stier. Så hvis du stoler på ham hele dit hjerte, og ikke støtter dig til det, du tror, så vil han sørge for, at de stier, du går på, er de rette. Det vil sige, at du ikke går på de forkerte stier.